lille mis og en bold. Så, klar. Hent den. Jamen katte kan da ikke hente bolde. Kan de det? Så, klar. Hent den så. Nej, det er helt forkert. Vi skal ikke hente bolden. Det er hunden, der gør det. Ikke? Nå. Klar. Kom så. Hej. Det er for underligt. Du er for underlig. Du skal ikke hente bolde. Det er hunden, der gør det. For fanden.